Halløj, og velkommen til. I dag, der spiller vi noget trios, hvor vi klarer nogle challenges. Fordi det er optaget det her, det er torsdag, og der kommer de der ugentlige challenges. Jeg har ikke rigtig behov for at klare dem, fordi jeg er i tier 100. Men jeg kan godt lide at klare challenges sådan generelt, så jeg går efter dem alligevel. Jeg fik ikke klaret alle sammen, fordi det er ikke sådan noget, jeg gad ikke de der med chests for eksempel. Jeg ved ikke, om jeg fik alle dem for eksempel. Og det samme med, jeg ved mange af mere. De der golden balloons, det var så vist fra sidste uge, men der mangler jeg stadigvæk en af. Ja. Men hvis I kan lide hvad I ser, så må I meget gerne smide videoen et like, og eventuelt abonnere på kanalen. Og så er det, jeg går og tænker lidt om at prøve at livestream engang. Jeg ved ikke, når det bliver, men jeg overvejer det. Og jeg vil gerne vide, om det er noget, jeg godt kunne tænke at se. Og hvis jeg så skal livestream, hvad skal jeg så lave, med så livestreamer? Om jeg bare skal spille med de andre, eller om jeg måske skal prøve at spille med nogle af jer? I don't know. Ja, det kan vi se til, hvad det bliver. Det er ikke noget, jeg lover eller noget, men jeg er gået med tanken, overvejet sådan lidt med tanken omkring det. Yes. Så skal jeg også lige sige, som altid, at I må meget gerne må ind i itemshop, og så hvis I køber noget derinde, så lige bruge support- og creator-koden KYNNE. Det er sådan, at fra i dag, da den her video kommer ud, til og med den 22. februar, der giver Epic, de giver ekstra procenter til os. Så det vil sige, at hvis I køber noget, så får vi flere penge, end vi ville have gjort normalt. Så det vil jeg sætte pris på. Jeg kan da godt bruge lidt, så kan jeg købe nogle flere skins. Eller købe noget mere udstyr eller et eller andet. Der er mange muligheder. Og så skal jeg så lige sige, at hvis I gør det, hvis I bruger ens kode, ikke nødvendigvis min, men generelt i den der periode, så får I sådan lidt rap til jeres våben og til køretøjer, som jeg lige kan vise et billede af på skærmen, hvis jeg husker det. Det burde jeg huske, fordi jeg skal til at redigere det, efter jeg har siddet med det her. Hvis jeg ikke gør, så er en bot, og så må I dislike videoen. Men ja, ud af det. Ud af videoen. Åh, shit. Det er nok. Oven på det ubrugelige hus. Men de angreb! Fuck. Han er hvid. Yes. Han er low. Han er død. For oh, no. En helvede, hvis han tager vores rift. Han ramte 0-30. Han vil drikke et eller andet shield. Absolutely rocketed. Så man kan sige, han tager måske en rift. Spammet med rockets. Han tager riften. Han rifter. Jeg kan igen gøre det. Han ramte 100 hernede. Nå, han er. Han har 1 HP med. Nice. Og de har lige tændt et bål. Der er der, tror jeg. En er ramt. En død. Der er ingen anden, der står frit by det, så. Jeg har ikke nogen A'er nemlig. Har du ikke? Jo. Nå for fan. Jeg pusher. Ja, jeg går med. En nede. Fuck. Han er ikke så god, men det er det heller ikke lige nu. Oh my god, hvad laver jeg? Oh my god. Nok hernede. Jamen den anden hoppede også ned. Nice. Hun er død. Jeg er en nok. Først er lige. Yes. Han har også en rocket. Okay. En er lige på mig, ikke? Ja. En nok. Hit. Han lige ned under mig. Ah, rocket lige ind i hovedet. En ramt med en rocket. En nok med en rocket. Er de sjove sådan nogle rockets her, hva'? Er de fede, er det det? Der er ikke flere rockets. Jeg selv har en raketter ham her over 2 sekunder. Der er heller ikke flere. Har han noget? Nope. Han har ramt 30 skørt.
En led. Eget skjold igen. Pæs. Tyv skjold. Hvid. Han er ramt før hvid. Men pæs. Ej, det var da meget sjovt. Han prøver at bruge slukke, slukke, slukke. En nok. Fed. Så du slipper bare videre. Han har 4 HP, så du kan godt nakke ham. Kom, herned. Hæftig teamplay, det her, Isco. Nu gør jeg sgu meget godt, det der. Ja, jeg skrædder ham 96 ud. Så. Jeg kunne lige skulle tilbage med RPG. Okay. Okay, han rammer sådan en del. Dang it. Kæmpe sneaky her. Ja. Okay. Han lige skyder ingen mere. Han er nok død. Helt ned i bunden. Lige på den. Skør. En ramt 88 skør. En hvid kat, og de begge to hvide. En ør. Du har ramt den sidste der. Nice. Ja, jeg tror, han var ude. Ja, ja, ja. Satan, der er nogle meninger. Det er så der, jeg lige tager en 12 og ser, at det gør de. Ah. Oh god, der er en, der vil skrive rockets på mig. Hvad så, lille pandabjørn? Oh shit, der er flere nu. Lille pandabjørn er der. Der er rigtig mange folk her lige på den. Oh my god. Han har en shotgun. Default body. Han har en shotgun, han er 5 mål. Nej, jeg vil ikke ikke. Så er der en bag mig også. Nå, det er dig. What the hell? Ej. Det er sjovt, ikke? Ja, jeg ser. Ja, en nok der. Prøv at se, om jeg kan nå det. Nok to over video. Der er en mere. Hvor var... Hvad? Du har den. Kæmpe godt. Åh, der er under. Nice. Two HP herude. Hvad? Hvem så, hvad laver du? Det snakker vi ikke om. Det snakker vi ikke om. Du fik egentlig dig sådan mindet ud af båden, gjorde du? Det snakker vi ikke om. Hvem så? Oh my god. Fuck. Oh god. Det er jo glat, det er jo glat, det er jo glat. God. Det er jo glat. Nå, du skulle bare lige stå foran og bare lige... Oh my god! Det er jo glas! God, det er jo glas! Jeg skal lige smelte smart klik ud. Det er jo glat! Så tager jeg den her, mand. Okay. Jeg har ikke nogen mats. De pusher nu. Den er 1 og 12 OB. Okay. Nu må jeg have den ud. Nu skal den ramme 60 skjold. Nej. Nej, væk sig selv, okay. Har du noget på dit HP? Nice. Der kan jeg klare. Jeg er her nu. Der er ikke nogen jo. Velkommen til Bimse. Godt du kunne anden eller være her. Best team player around. Oh oh. Ligger miniserf til dig, Bimse. Ja, je. Nok. Wait, der er flere på mig. Minimum. Der er en laser. Mega laser han der. Ja, men jeg rammer ikke noget mere. Nej. Satan.
Kønner. Fuck nok, fuck. Var det den næse, du havde? Nå, han har intet HP nu, Kønner. Han er møg. Ja, jeg har brugt. Okay, well, det er sådan, at du lige vælger at give mig et kilt. Det synes jeg er rigtig, rigtig, rigtig rart. Med foran mig, en af nævnes der. Hvordan har han ikke spidt? Han er nok i søden. Den anden er supportet af absolut ingen. Det er så der, han lige vælger at bruge de der bomber på. Vi er nok i hinanden. Så de... Der er kommet. Ja, okay. Kommer flere? Oh shit. Now is not the time. Jeg er ikke mere. Hvad fanden sker der? Jeg kan ikke skyde. Han er død. Lige i hovedet. What the fuck? Jeg kunne ikke skyde. Hvad? Igennem en rampe. Ja, jeg vidste sgu ikke lige, hvad fanden der skete der umiddelbart med noget som helst af det. Jeg tror bare, han er en bot, der ikke kan finde noget at gøre ting rigtigt. Altså. Det kan godt være. Your turn. Er det en ny challenge til at score? Det er lovligt. Vi skal også ikke sådan rundt alle mulige mærkelige steder. Du er fuld, Fanny. Skyder du efter kill? De der shooting ting. Nå. Tænkte du, du begyndte at skyde efter enemies, så er sådan, what? Ah nej. Gør det ved mig. Det er ikke det bål. Det skal være et bestemt bål. Jeg finder ud af, hvilket bål det er. Er der et bål deroppe, der? Ja, ja, ja. Kom herhen, min ven. Så for satan. Men jeg kan ikke engang se det på dit skin. Ja, for jeg heller ikke fået den. Nå. Man skal light det, kom igen. Wow. Later, kid. Kæft for skøjet. Det er bare lige snydt. Prøv at se, hvor flot jeg er her. Jamen, vi skal have en igen på et tidspunkt, kan jeg fortælle dig. Ja, der lyder, om der er nogen sted. Ham her ved mig, han er low. Jeg kan ikke ramme noget. Ingen lige ved mig. Okay, tror jeg. Han død. Sko. Var der andre, der kastede dem der efter dig? Ja. En kontrol, hvis der er. Jeg ved ikke, hvad der er. Det gør jeg. Han fik mig. Yep. Og det her, ikke? I dæk her. Boom. Det vil jeg også sige. Jeg kan muligvis prøve at danse på bålet i stedet for. Ikke hvorfor. Jeg fik den! Kæft, det er godt gjort, Kønne. Tak. Vi er så stolte af dig. Ja, det er faktisk også rigtig stolte af mig selv. Øj, er der er rocket? Sådan en astronautfyr. Jamen, sådan nogle rockets der. Og de er rockets. Øj, han kom lige det hen til mig. Ja, det var mig, der kom til at ramme ham med en chiller. Vent, jeg tog ud, jeg skal... Nej! Men virker skuffet, at hvis også på en folk er nok? Ja. Hvorfor? Hun... Fik du nogen med de der rockets der, what? Han er hvid. Han er på mig. Han er faktisk lidt brug, vil jeg sige. Han er kæmen. Jeg kan ikke se noget, han er nok. Så er der en rød hætte dernede i de retninger, vi kører. Der er kæmen mere hætte ude i bunden. Nå ja. Ej, vendelig. Det var dårligt tidspunkt lige at bakke op. Jeg er en ramt med en rocket. Jeg ved ikke hvem. Sådan. Og ramt med en chiller. Jeg kan ikke komme ned herfra, men en døde en rocket. God, de blev slagtet. Han pusher her. Nå, ham den ene. Okay. En er spiltet mig. En nok. Fuck. Prøv at hjælpe dig for siden. Ja, nej. Nok her. Nice. Jeg tror, han gik ned. Ja, det er han. Åh, oh shit, han er ramt 120 om katten her. Og der er en kat mere, okay. Han på mig ramt 120. Ingen kat på mig, jeg tænker bedre, jeg kan dybe. Er I nok her? Stod der. Nice. Han er oppe, er vi. Hvor er det her, mand? For det siger boom, boom og boom.
Nej, det siger dyt. Eller hvad nu end lige siger nogle gange her. Okay, nu er brugt igen. Ja, så er det så godt. Ja, det er sgu simpelthen at vælge. Absolutely sent. Oh, what a cunt. Fuck. 14. Ja, hvordan føles det? Altså, jeg har et launchpad, jeg bare kan bruge, hvis det er jeg gerne væk. Så har han simpelthen bare brug for at få ekstra ting for at følge med os. Waster han bare et launchpad. Holdets launchpad. Hvorfor kan han ikke bygge det? What the fuck? Godt bygget, mate! Jeg holdt bare i bund, den kan jeg ikke bygge. What? Sagt, jeg er nu ved at være heroppe, så kan vi tage den her, så man ikke må have noget at komme med. Jeg må lade være med. Det er lige nu, faktisk. Ja, for nogen lander på mig, så er jeg godt. Hvad lander de på dig? Ja. Arh, for satan, han er sammen med mig inde i viften, det er selvfølgelig lækker. Der kommer også fly, hvad er det for noget? Ja. De kommer 4 personer på et fly. 3 personer på et fly. Nok. Han tog riften efter han blev nok. Okay. Ej, de landede 2 personer over med mig. Så jeg var på bjerget oppe, så lød jeg. Ja, de kom med zipline. Der er en til hver side, der kommer også et fly. En død her. En her er mig. Nok. Nice. En der sidder under mig, sidder sikkert i hende. Jeg kan se mig. Au! Ja. Han fik et rigtig godt skud på mig. Fuck. Nice. Rappet med sig selv. Nej, det tror jeg ikke. Han er lidt ligesom mig, ikke? Han gad ikke bygge. Nej. Nice. Going in! Hvor er de der turrets længere? Den, så den der kiste der, den Det er unlucky. Har du nok snart en kiste mere? Hvorfor er du blevet ved med at lage de der fucking kiste? Åh, jeg kunne se Kønne, han ville gå derop og sige, nu fandt jeg en lille kiste. Det var bare mærkeligt, det skulle ikke være en del af. Er du really fly? Nej, det er han ikke. Åh, det får han ikke lov til selv at vælge det der. Fuck! Jeg gider ikke leve mere. Det er jo uheldigt. Favre, I skulle have et midkit. Nej, det har jeg ikke. Favre, I skulle droppet sit midkit for nogle minis. Jeg har slet ikke set et midkit. Så var det Kønne, der gjorde det. Oh my god. Stupid, altså. I'm going in. Så, det var ikke engang for at være kist. Så er vi lige. En ram for det skjold. Ja, det er også en skjold. En nok. Det er ikke nogen, der bygger det her, det kan jeg godt. Ja. Okay. Det er, de er så også flyvende. Det er simpelthen, de har ingen øjne, og de bygger absolut ingenting. I skulle hænge i! Det går vel, jeg går lige væk fra den der. I skulle hænge i! Jeg hænger i! Oh my god, en cunt! Jeg har den anden der lige første. Oh, he's the biggest cunt! Han er jo, han er nok. Han blev nej, han er nok. Jeg har Chuck. Det er nok nu. Ej, han har også en rocket. Hvorfor har alle en rocket i deres kun? Ja, jeg tog den for mig. Esko, kan du komme og tage den kiste her? Ja, det skulle lige præcis. Han er nok. Andrik! Jeg er bugget. Det var mig, der bugget. Du har bare damage om min nade her. Ja. Og den kommer også. Der er en lige mig her. Han ramte den. Han er low ham den anden. Han der står og skød. Hænger væk. Bam.
lige første gang, han var tæt på. Skød her. Oh. Nej, det står skjold. Okay. Skød skjold. Hvor meget skjold kan du have, mate? Meget åbenbart. Nice. Død her. Hvor er det? Bang.